gerne bevise anden del, som hedder G er lige med 1 minus 2b. Og vi ved fra før, at A plus B er lige med 1,5. Og så vil jeg starte med at trække B fra på begge sider. Så den hedder A plus B minus B er lige med 1,5 minus B. Og dermed hedder den altså også selv A er lige med 1,5 minus B. Og for at der skal stå 2A, ligesom der gør heroppe i formen, så vil jeg gange med 2 på begge sider. Så der kommer til at stå 2A. 2A er lige med 2 parentes 1,5 minus B. Og hermed hedder den altså 2A er lige med 1 minus 2B. Og jeg har hermed bevist din koefficient.